I den her Minecraft-video viser jeg jer 7 måder, man kan stjæle diamonds fra Shadys i Minecraft. Det her, det er en virkelig, virkelig sjov video med Shady, så det skal I virkelig glæde jer til at se. Og nogle af de her måder, som jeg stjæler diamanter på, de er sindssygt sjove. Så glæder jeg, det her det bliver sjovt. Inden vi dårligt starter, så vil jeg lige sige, at hvis I ikke vidste, så har jeg min helt egen merchandise hjemmeside. Og derinde er der virkelig, virkelig mange fede ting, som man kan få. Hvis man for eksempel godt kunne tænke sig en t-shirt, eller en hoodie, eller en musemøjde, plakat, popholder, armbånd, lampe, eller bams, eller alt muligt andet, så kan man få det derinde, så skynd jer ind og tjek det ud. Det er på det øverste link i beskrivelsen. Det vil jeg simpelthen bare lige sige, haster jeg klager for mig selv, og lad os så komme i gang med den her video med Shadys. Jeg har minus simpelthen så mange diamanter, men det kunne være, at man skulle beskytte dem lidt. Måske jeg skulle bruge noget laser. Ja, det er en god idé. Det er en rigtig god idé. Prøv at høre, hvis jeg bare lige graver noget her, så kunne jeg kunne placere en masse laser. Placere laser? Hvad mener han med det? Okay, vent. Hvad er det der derovre? Jeg ved ikke lige, hvad det er, men han beskytter det sådan ret meget. Der er aldrig nogen, der slipper igennem det her. Det er simpelthen ikke beskyttet. Okay, vi skal lige passe på, at han ikke spotter os herude. Det vil ikke være så godt. Okay, lad os se. Han løber bare rundt derover. Jeg ved ikke lige, hvad det er, han laver lige nu. Men det ser ud til, at han har et eller andet sådan ret sikkert hus eller et eller andet. Jeg ved simpelthen ikke lige, hvad det er, han prøver at beskytte derinde. Men han prøver vel at beskytte et eller andet. Vi må lige prøve at se, om vi kan ikke lige... Kan vi ikke lige komme lidt tættere på? Vi skal lige se, hvad det er for noget af det her. Okay, hvad laver han derinde? Jeg ved ikke lige, hvad han laver. Altså, vi må bare lige vente og se, hvad det er, han har tænkt sig at lave. Jeg nyder bare synet af mine diamanter. Syn af dine diamanter. Hvad? Okay, så han har bare mega mange diamanter derinde, eller hvad? Ej, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Det skal vi simpelthen have sådan gjort noget ved. Vi skal have stjålet de diamanter. Det skal vi simpelthen. Jeg har en masse metoder til at stjæle diamanter. Så nu tænker jeg bare, at vi går ned i mit hemmelige kammer. Fordi jeg har nemlig et hemmeligt kammer. Hvor var det nu, jeg placerede det? Jeg har en hemmelig base et eller andet sted. Men hvor er min hemmelige base? Den er... det er lige her. Ja, okay, det er rigtigt. Se, så kan jeg kravle ned her, og sådan der. Okay, nu kommer vi ned til min hemmelige base, og der har jeg sindssygt mange forskellige ting hernede. Det skal I glæde jer til at se. Prøv lige at se her. Er vi klar? Okay, vi løber herned, og bum! Der har vi simpelthen 7 barrels. Og inde i de her barrels, der er der simpelthen 7 forskellige måder at stjæle Shadys diamanter på. Og vi skal egentlig bare starte på en ende af, fordi vi skal have stjålet de her diamanter. Så den første metode, det er simpelthen med ender pearls. Så lad os prøve lige at tage nogle ender pearls, og lad os kravle ovenpå og se, om vi kan stjæle dem med dem. Okay, hvor gemmer Shady sig henne? Er han bare søst inde i sin base lige nu? Altså, jeg ved ikke helt, om han bare er derinde. Det kan sagtens være. Lad os prøve lige at holde øje. Måske vi skulle gøre det til nat, sådan så han lægger sig til at sove. Det kunne faktisk være en meget smart idé. Time set night. Lad os prøve at se. Okay, så burde han meget gerne lægge sig i seng. Vi kan også lige sætte det til at være sådan endnu senere. Sådan der. Jeg er faktisk ved at blive meget træt lige pludselig. Meget træt lige pludselig? Okay, det er perfekt det her. Så. Det kunne være, at jeg skulle gå i seng. Det tror jeg. Han har ikke lige set mig herude. Okay, sådan der. Han lagde sig i seng. Okay, det er virkelig godt. Så det vi kan gøre nu, det er, at vi kan tage de her ender pearls. Og jeg tror godt, vi kan komme ind. Ej, lad os lige holde øje. Er de her seriøst hans base? Okay, den ser ret vild ud. Nå, i hvert fald, han har i hvert fald laser, så vi skal passe lidt på. Men jeg tror godt, vi kan gøre sådan her. Bum. Så er vi indenfor. Og så tager vi alle de her diamanter. Okay, det er perfekt. Hvad har han ellers? Han ligger og sover lige nu. Han har... Hvad er det her? 5, 6, 7, 8. Jeg ved ikke, om det er nogle tal, vi skal huske på. Men hvis det er det, så skal vi altså meget lige sådan, lige huske på dem. Altså, vi må ikke glemme de tal der. Det tror jeg ikke. Lad os bare smutte ud igen. Sådan der. Jeg stiger stadig med os. Og så kan vi bare lige gemme os her. Vi kan faktisk bare gemme os her, tænker jeg. Det kan vi godt lige. Eller måske bare lige, hvis vi gør sådan her. Og så vi... Ja, det er faktisk fint det her. Sådan her. Det er helt perfekt. Og så kan vi sætte time set day. Sådan der. Så ved jeg ikke, om han vågner op. Det tror jeg måske, han gør. Så blev det morgen igen. Det blev morgen igen. Det har været en dejlig nat, det her. Ja, det har været en rigtig dejlig nat. Se til min diamant. Ja, det kan være, skulle... Min diamant er væk! Ja! Hvem har været her i nat? Min laser er der stadig. Hvordan er der nogen, der er kommet herind? Der har været laser for hele tiden. Det er et godt spørgsmål. Jeg er stadig stjålet. Okay, her. Okay. Hvordan er der nogen, der har stjålet fra mig? Ja, det er et godt spørgsmål. Vi gør lige sådan der, sådan så han ikke kan se, vi er her. Og der er ikke engang gravet under eller noget. Ej, det er mærkeligt. Nej, der er ingenting gjort, og han er oppe på taget lige nu. Okay, vi må altså ikke lige afsløre, at vi løber rundt hernede. Lad os lige gemme os. Han skal virkelig ikke se, vi er her. Kan jeg se nogen heroppefra? Ej, det kan han jo af, for det. Vi gemmer os lige her. Der er ikke nogen, nej. Okay, det er så godt det her. Nu kigger han den anden vej, så løber vi over til vandet her. Vi kan godt lige gemme os i vandet. Og kom så. Jeg tror ikke, der er noget for hende. Jeg bare skal gå ned og mine, så. Der er vi noget men altså. Han skal mine efter flere diamanter. Det er perfekt. Så skal vi lige hurtigt forberede den næste ting, tænker jeg. Men imens Shadys er nede og finde flere diamanter, som vi kan stjæle, så tror jeg lige, vi lægger de her diamanter ind i min hemmelige vault, som jeg har herinde. Fordi at det her har I nok ikke lagt mærke til. Men herinde, bum, der er så et hemmeligt rum, og der kan jeg lægge alle de diamanter, som jeg har stjålet fra Shadys ind i. Så det har vi gjort nu.
7 år, så kan jeg lige lægge dem der derind igen. Og så tænker jeg, at vi bare skal vi bare vente hernede, indtil Shady sender og skaffer nogle flere diamanter. Det tror jeg nok, fordi at, altså, vi har nogle ret vilde ting her på programmet, som vi skal have stjålet diamanter med. Altså, der er alle mulige ting, som altså, det er nogle ret vilde ting. Det her, det er de sidste ting. Dem skal I virkelig glæde til. Den her, den kommer bogstaveligt talt til at eksplodere jeres minds. Eller, ja, dårlig joke, men jeg glæder mig til at se den. I hvert fald, vi venter lige på, at Shady sender får du flere diamanter. Så har jeg altså været noget min, og jeg har fået masser af diamanter. Oh my god. Han har været noget min? Okay. Har jeg lige? Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stacks og 13 diamanter. Det er mega stacks mange. 13 diamanter, okay. Det er løgn. Det, det skal altså beskyttes endnu bedre. Så jeg sætter nogle flere laser op, så er der i hvert fald ikke nogen, der får fat på dem. Det er helt sikkert. Okay, well, imens jeg sætter laser op, så tænker jeg lige, at vi tager nummer to ting. Altså nummer to metode til at stjæle Shady's diamanter på. Og det er simpelthen mutant zombie spawn eggs. Han sætter flere lasers nu. Oh, nej, sådan det er godt. Der, så er der i hvert fald ingen, der får fat på mine diamanter. Jamen, super Shady's. I hvert fald, vi kommer og sætter nogle mutant zombier nu. Og jeg tror simpelthen, okay, Shady's han har været nede af mine i lang tid. Så vi kan godt lige gøre sådan her. Der, sådan der. Så er det simpelthen nat igen. Værsgo, så kan du bare lægge dig til at sove. Jeg håber, han lægger sig til at sove. Det ved jeg ikke helt, om han gør. Har han opdaget det nat? Hvorfor bliver det så hurtigt nat? Jeg er vildt træt. Okay, jeg går bare i seng, tror jeg. Ja, god idé. Rigtig, rigtig god idé. Okay, vi skal spawne de her mutant zombier. Og jeg tror bare, vi spawner dem inde i hans hus. Men jeg ved ikke helt, han har altså ret dårligt armor. Så det kunne godt være, at vi lige skulle passe lidt på, at han ikke lige dør. Det ville ikke være særlig godt. Okay, lad os se. Vi spawner dem her. Og vi gør sådan her. Der, der, der. Sådan der. Åh, oh, nej, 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 nej. Okay, vi skal væk herfra. Vi skal væk herfra. Okay, vi skal også. Hvorfor kommer der zombier? Jeg kan bruge laseren til at dræbe dem. Det kan de ikke der. Jeg håber, de angriber ham. Det håber jeg virkelig. Kom her, zombie. Bare stå i laseren. Bare stå i laseren. Og så bare lige dø med dig. Dø med dig. Dø med dig. Åh, nej. Åh, de angriber ham. Okay, det er perfekt. Sådan der. Spis. Okay, vi skal altså... vi skal have fundet en vej ind i hans base og lige have tjekket dem her... Første liv dræbt. Ja! Hvad? Det skal bare dø, den her zombie. Åh, nej, den angriber mig nu. Den angriber mig. Det er ikke godt, det her. Det er virkelig godt. Lad os svømme ned her. Så tror jeg... Ej, den angriber stadig. Nej. Okay, det er ikke godt, det her. Det er virkelig ikke godt. Jeg kan godt det her. Ja, det tror jeg godt, du kan, Shady's. Men jeg har lidt besvær med at komme ind i dit hus, fordi der... han har nakket to gange. Okay, vi skal skynde os. Han er i gang med at fight en, men vi bliver nødt til at skynde os op på taget for ligesom at finde en nøgle til den dør der. Og den der, den ser lidt farlig ud. Hvad sker der nu? Åh nej, vi skynder os lige herop. Sådan der. Vi skynder os op. Kom nu. Okay. Lad os skynde os. Password. Det har vi jo fået. Det er 5, 6, 7, 8, er det ikke det? Jo, det er det. Master key. Okay, lad os skynde os ned. Oh my god. Okay, vi skynder os lige her. Oh my god. Der er en til her jo. Nej. Jeg har den tapper. Nej. Kom nu. Hvad har han tænkt sig at gøre nu? Oj. Det er tæt på, at vi bliver opdaget. Hvad har han tænkt sig at gøre? Jeg ved ikke, hvad han har tænkt sig, men de her, de går efter mig. Jeg tror lige, vi gemmer os her under vandet. Sådan her. Lad os lige gemme os her. Sådan der. Det larmer. Det larmer sindssygt meget. Lad os lige gøre sådan der. Okay, vi bliver lige nødt til at lige gemme os her, fordi at jeg ved simpelthen ikke, hvad der foregår. Men de bliver nødt til at gå efter Shady's. Altså, de skal jagte ham. Venner, jeg tror, der er en, der er efter Shady's. Det er rigtig, rigtig godt. Vi løber lige over her, og så gør vi sådan her. Okay, vent. Nej, vent. Vi kan ikke komme ind endnu. Vi bliver nødt til at... nej, den kommer nu. Okay, vi skynder os lige at hente noget træ. Please. Sådan der. Ja tak, noget træ. Og så skal vi altså også lige have noget sten, for vi skal have lavet en lever. Så lad os lige skynde os at finde noget stone. Der var noget der, sådan der. Og vi skynder os lige, den er lige efter os. Er den ikke det? Er den ikke lige efter os? Okay. Bum, sådan der. Vi skal lige overleve det her. Sådan der. Okay, lad os skynde os og få craftet den her. Sådan der. Og der. Nej. Okay, vi skynder os lige at åbne sådan der. Jeg håber ikke, Shady, han ser det. Vi stjæler alle diamanterne nu. Sådan der. Og så skal vi bare derud igen, tror jeg. Men vi skal lige låse efter os. Så sådan der. Der er låst. Okay, vi skal bare tilbage nu. Vi skal hele vejen tilbage til det hemmelige kammer. Og så tror jeg godt, vi kan sætte det til dag igen. Time set day. Bum. Sådan der. Og så tror jeg lige, vi gemmer os her. Jeg tror nemlig, sker der noget med zombierne lige nu? Det er i hvert fald blevet dag, og Shady er i gang med at fight stadigvæk, ser det ud til. Jeg tror lige, vi skal løbe. Han flyver bare rundt. Nej! Vent, han døde! Jeg er død! Ej, jeg håber, han spawner over ved sin seng. Det håber jeg. Okay, det gør han. Det gjorde han simpelthen. Det er perfekt jo. Okay, han er på vej over til at hente sine ting. Okay. Vi bliver nødt til lige at gemme dem her ned i det hemmelige kammer. Og så håber jeg på, at han lige kan overleve. Vi har i hvert fald stjålet hans diamanter nu. Det ser seriøst bare ud til, at han er i gang med at nakke den her mutant zombie. Men jeg ved ikke lige, hvor mange liv den har. Og jeg ved ikke lige... han nakkede den.
Gjorde han ikke det? Er den død? Er den ikke død endnu? Den har lige... Jeg tror, den måske har et liv tilbage eller sådan noget. Jeg ved det ikke. De har nemlig tre liv, sådan nogle mutant-zombier. Og de skal ned og ligge sådan tre gange, før de dør helt. Åh, nej, jeg håber ikke, han dør. Okay. Jeg håber på, han kan nakke den. Kom så, sidst. Han fik den. Den er 100% yes, død. Yes, jeg har fået to af zombierne. Ja, så skal han bare hele vejen tilbage, og jeg håber, han lige kigger i sin kiste. Okay, lad os se, om han har tænkt sig at kigge i sin kiste. Nej, han nakker den anden. Okay, wow. Nå, så lægger vi lige diamanterne ned i vores hemmelige... Det kunne være, jeg skulle gå ind og kigge til mine diamanter. Hvad? Okay, han går ind og kigger, og... Hvorfor har jeg ikke diamant? Hvad? Hvem har været her i løbet af der er ikke nogen, der har været her. Der er ikke nogen, der har været der. Det er der ikke. Nej. Det er der overhovedet ikke. Lad os lige gøre sådan. Og hvem har stået forbi alt det her sikkerhed? Jeg har sindssygt mange laser på. Ja, men jeg har en nøgle. Nixon. Nå, jamen i hvert fald, vi skal gemme de her diamanter, og så håber jeg lidt, at han hopper ned og miner lidt flere til os, fordi at, altså, det er det nemmeste måde at skaffe diamanter på. Synes I ikke også det? Jeg tænker bare, jeg må gå ned og mine igen. Jamen altså, det er så irriterende. Hvorfor skal det der ske? Det er perfekt. Okay, prøv at se, hvor mange diamanter vi allerede har. Det er det seriøst den hurtigste måde at skaffe diamanter på. Jamen, vi venter bare på, at han har minet, tænker jeg. Jeg har minet så mange diamanter nu. Oh my god. Han har minet igen. Så skal vi bare ind i huset her, og hvor så kan han har fået? There we go. Der er 10 stacks og 3 diamanter. Men jeg tror, det er ret godt. Jeg kan bare lige hjørnerne på her, det er virkelig, virkelig meget. Så er der i hvert fald ikke nogen, der kommer ind. Okay, han laver lidt stærkere sikkerhed, tror jeg. Det giver god mening. Hvad? Nå dem igennem hjørnet. Okay, i hvert fald, han laver stærkere sikkerhed. Det er tid til nummer 3 ting. Så vi har nogle hoppers her. Og det, man kan gøre, det er simpelthen at placere hoppers under den kiste, han har diamanterne i. Så vi graver os ind under hans base, og så placerer vi hoppers, så vi så får dem transporteret ud. Sikkerhed. Okay, jamen i hvert fald, vi skal bare placere de her hoppers på en eller anden måde. Så jeg håber lidt på, at han måske løber ud på opdagelse, eller et eller andet. Vi skal lige passe lidt på her. Sådan der, vi gemmer os lige. Sådan der. There we go. Yeah. Det er der i hvert fald ikke nogen, der slipper igennem. Det er da helt sikkert. Det kunne være, jeg skulle gå ud og hugge nogle træer. Jeg har faktisk sådan intet træ. Så det er perfekt, det her. Det er virkelig, virkelig godt. Okay, ved I hvad? Vi løber simpelthen over til, til Shady's hus lige her på siden. Og hvad er det? Han har placeret sygt mange laser, har han ikke det? Det tror jeg virkelig, han har. Okay, ved I hvad? Han er... Okay, han løber langt væk. Det er perfekt her. Jeg vil gerne lige se hans hus egentlig. Okay, nej, han har sat meget. Nej, hvad de laser, der er der? Det gør, at de blokerer de hopper, jeg eventuelt kunne sætte. Så vi skal lige finde en god metode. I hvert fald kisten, den skulle meget gerne være lige her omkring. Så hvis jeg lige gør sådan her, og der, så skulle det gerne være her. Ja, yeah, okay. Så hvis jeg skal placere hoppers her, så skal den der væk, og den der skal væk. Og så skal vi have placeret, og den der skal også væk, og den der skal væk. Så skal jeg lige have placeret en quartz mere, så vi sætter den der og der. Og så kan vi sætte en der og der. Og er det nok? Det er nok ikke nok. Nej, faktisk. Det er ikke nok. Nej. Vi skal ned den her højde her. Og så laver vi lige en lang vej den her vej. Fordi at, altså, de her hoppers, de skal bare langt væk, tænker jeg. Så måske bare herover. Vi kan faktisk også lige dreje den lidt. Sådan her. Den her vej. Og det må være nok. Tror I ikke det? Jeg tror simpelthen, det er det nok. Så lad os lige grave opad der. Okay, det er meget nemt. Så gør vi sådan der. Så laver vi bare en lang vej med hoppers lige her. Fordi at, altså, det opdager han aldrig. Altså, det bliver stjålet. Og han ved slet ikke, hvordan det er perfekt, det her. Vi skulle måske lige tjekke, hvor mange diamanter han havde skaffet sig. 10 stacks eller sådan noget. Det er virkelig, virkelig mange. Okay, lad os gøre sådan der. Og der. Og så placerer vi lige dem her 100% færdigt. Okay, de skal bare hele vejen herover. Sådan her. Der. Og hele vejen herover. Sådan der. Og lige ind her. Sådan der. Og der. Og der. Og så burde de gerne... Ja, der kommer diamanter ned igennem. Men går det ikke lidt... hvorfor lander de kun der? Nå, det er mig, der har været lidt dum. Okay, de skal gå sådan der. Sådan der, tror jeg. Nej, hvorfor? Huh? Hvorfor går de ikke ind i den der? Hvad? Åh, det gør de også. Vent, hvorfor den stakker højere op? Jeg er sygt forvirret lige nu. Wow! Okay, det er fordi, der er rigtig mange nede i den der allerede. Okay, jamen super. Vi er i hvert fald færdige her. Vi skal bare tilbage nu over til den anden. Og så håber jeg lidt, at Shady's han ikke kommer tilbage, inden vi lige er færdige. Okay, vi gør lige sådan her, sådan at han overhovedet ikke kan se det. Og så tænker jeg... Okay, det er simpelthen herover, vi har vores hoppers. Det kunne godt være, at de lige skulle dreje lidt vid. Ej, ved I hvad? Det er simpelthen fint. Så gør vi sådan her. Jeg har en anden idé. Vi gør sådan her. Bygger hele vejen rundt om der, og så bygger vi lige sådan her, sådan at der lige er sådan lige en lille bakke eller sådan et eller andet. Altså det opdager han slet ikke, det her. Sådan der, så har vi simpelthen et lille hul her, og jeg tænker, det vi lige skal have gjort, det er game rule, random tick speed, 1000, sådan der. Ja, fordi så gror der nemlig lige græs her ovenpå. Det er perfekt, og så kan vi bare lige sætte den tilbage til det normale. Okay, så nu har vi simpelthen stjålet alle hans diamanter. Okay, der er sindssygt mange diamanter. Vi skal bare vente på, at de alle sammen kommer over til os. Jeg håber ikke, at Shady's han kommer tilbage fra hans lille tur.
Så har jeg fået hugget en masse træ. Det kunne være, at jeg skulle løbe tilbage og tjekke til mine diamanter. Hvad? Nej, det er ikke godt. Okay, ved I hvad? Jeg tror, vi... Nej, det er ikke godt. Jeg håber ikke, vi bliver opdaget. Så er det bare ikke, han tjekker. Yes, og alle læser det her. Vent! Ja. Der mangler nogle læsere. Der mangler nogle diamanter. Diamanter, der forsvinder jo langsomt. Vent! Ja! Yeah. Hvad betyder det, mon? Der mangler også to læsere. Okay, jeg tager de diamanter, der tilbage. Hvad sker der? Hvorfor er det et godt spørgsmål, faktisk. Jeg ved heller ikke lige, hvorfor det svinder. Det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg har bare sat hoppers. Okay, jeg skal lige på den anden side. Nej. Hvad? Nej, der er slet ikke noget under kisten. Det er der slet ikke. Nej. Det håber jeg ikke, han op der. Ej, han graver sig ned. Nej, det er ikke godt. Har han fundet ud af, hvad det hoppers? Er? Hvad? Nej, der er ikke nogen hoppers. Nej, det er der ikke. Ej, de fører sådan væk. Jeg håber ikke, han kommer herover. Det håber jeg virkelig ikke. Okay, vi står bare lige... Altså, vi skaffer bare lige alle de her diamanter. Vi skal bare tage så mange, vi kan nå at få. Og så... Hvad har han tænkt sig at gøre? Hvad er det, han gør? Miner han den? Nej. Han kommer tættere på. Han er gerne med at mine den, tror jeg. Vent. Der stopper diamanterne med at komme. Nej. Vi croucher lige. Okay. Han kommer tættere på. Det gør han virkelig. Okay, jamen... Det er så mærkeligt. Hvorfor der hopper sådan en under jorden? Altså, er det 100% færdig her? Nej. Det, okay, der kommer ikke flere diamanter. Ved I hvad? Vi skynder os lige hurtigt, og han er på vej. Han er simpelthen på vej. Okay, vi skynder os lige at placere sådan der. Og så løber vi. Vi skal bare afsted nu. Han er lige ved at grave sig op. Det er ikke godt, det her. Det er virkelig ikke godt. Okay, jeg håber lidt på, at han ender i blinkgyden. Jeg tror ikke, han tror, at der er nogen derovre. Så ja, lad os bare se her. Sådan der. Og det hemmelige rum. Sådan der. Kom så. Ja, tak. Okay, hvor er han henne? Er han nået til vejs ende, eller hvor? Hvad laver han lige nu? Jeg ved ikke lige, hvad han laver lige nu. Jeg ved ikke helt, om han er færdig med at mine, eller om han er... Jeg ved det ikke. Lad os bare skynde os ned i det hemmelige rum. Hvor pokker jeg henne? Der er en anden jordbunke her. En jordbunke? Okay, vi har lagt alle diamanterne her. Jeg tror altså ikke, der var 10 stacks. Okay, det er virkelig mærkeligt. Nej. Hvad mener han med... Jeg tror bare, jeg gør noget miner igen. Det er det... What? Han gør noget miner igen? Ja, tak. Okay, det er perfekt det her. Der var 51 hoppers placeret. Yep. Jeg skynder mig noget af min videre. Okay, jeg skal ned af min videre. Okay, det er perfekt. Så henter vi altså lige den næste ting. Så den der. What? Jeg har også været nede længe. Altså, det tager jo helt dagen nærmest om min der. Og vent lidt. Der er stadig bestemt hoppe under. Det er ikke smart der. Den skal han da lige have fjernet. Det tror jeg, der er nok lige. Ellers så mister alle de der diamanter igen. Det sker altså ikke. I hvert fald, så den femte ting, som vi skal gøre for at stjæle... Nej, det er ikke den femte, det er den fjerde ting. Den fjerde ting, som vi skal gøre for at stjæle Shellys diamanter, det er simpelthen, at... Sådan. Ja, der er ikke noget herinde. Og så alle diamanterne. Hvad? Jeg har skaffet vanvittigt mange. Vanvittigt mange. Hvor mange har han skaffet? Jeg ved ikke lige, hvor mange han har skaffet. Men i hvert fald, vi skal have stjålet dem under alle omstændigheder. Så, den fjerde ting, der står ikke rigtig noget derinde, og det undrer jeg måske lidt over. Og det er altså fordi, at den taktik, det er egentlig bare, at vi skal stjæle dem. Vi er jo gode venner med Shellys, så... Jeg tror, de har opper systemet lidt. Ja, det er en god idé. I hvert fald, vi skal bare over stjæle. Vi skal bare invitere os selv ind på en lille kaffepause og komplementere nogle af hans ting i hans hus. Og så stjæler vi dem, uden han lige opdager det. Er det ikke bare planen? Det tror jeg nok, det er. Okay, lad os løbe over til ham. Og så skal vi måske lige have dem der i vores inventory, eller i vores hernede i hotbaren. Det tror jeg er en dårlig idé. Okay, lad os bare snakke til ham, og lad os se, om han er i godt humør. Shellys, hallo? Hvad så? David? Hvad laver du Shellys? Her? Ja, hvad laver du? Vent, er det dit hus, det her? Jeg har ret sagt, det er min... sådan sikre base, fordi jeg har masser diamanter herinde. Okay, du har godt nok mange laser, vil jeg bare lige sige. Jeg skal ikke have nogen mulighed for... Altså, vi er jo gode venner, Shellys. Er der nogen mulighed for, at jeg lige må blive lukket ind her hurtigt? Nej, David, det må du faktisk ikke. Jo, Shellys, jeg vil da bare lige ind og hilse på dig. Vi er jo gode venner. Nej, jeg kan komme ud til dig. Jamen, hvad hvis jeg siger, at jeg har nogle gode seeds til dig? Jamen, jeg har masser af seeds. Okay, jamen, hvad hedder det... Ej, det er en virkelig fed seng, du har. Ja, jo tak. Altså, den er virkelig fed. Det er også lige dine farver, jo. Lige præcis. Og det er derfor, jeg har taget den. Altså, det er, ja. Eller lavet den. Ja, jeg lavede den selv, faktisk. Ja. Men det er som om, der er et eller andet på din hovedpude, er det ikke det? På min hovedpude? Ja, det ser sådan lidt mærkeligt ud. Der er et eller andet på din hovedpude. Det ser sådan lidt weird ud, synes jeg. Det ser meget mærkeligt ud. Ej, prøv at se op til højre på puden. Det ser virkelig weird og ud, det derovre. Der. Ja, det er virkelig mærkeligt. Det er det godt nok. Det, der er altså ingenting, David. Nå, okay. Nej, jeg tror, du skal... Nå, det var til venstre, jeg mente. Ej. David, du har smadret læserne. Hvad laver du? David, hvad har du taget? Jeg har ikke taget noget. Kom her. Okay, vi løber væk. Okay, jeg tror ikke, han kommer til at opdage os. Oh my god, okay. Jeg håber ikke, han løber efter os. Han løber efter os. Okay, vi gemmer os her. Og sådan der. Og så gemmer vi os her. Og så croucher vi bare. Sådan der. Så tror jeg ikke, at han ved, hvor jeg er lige nu. Ved han, hvor jeg er? Jeg tror ikke, han ved, hvor jeg er. Jeg ved ikke engang, hvor han er.
Hvad? Han stjæler mine diamanter? Nej! Jeg har da slet ikke stjålet dine diamanter. Det har jeg da i hvert fald ikke. Og jeg... Ej, okay, jeg troede, jeg kunne stole på ham. Ah, det kunne han ikke rigtigt. Nå, lad os skynde os ned og lægge alle de her diamanter i kisten. Okay, vi er kommet herned igen, og vi skal egentlig bare have lagt dem der i. Og så venter vi bare lige lidt på, at han er ude og mine igen og kommer tilbage med alle sine diamanter. Det tager slet ikke lang tid. Så de tager mega langsomt til at mine. Men ja, vi venter lige til, at han har minet igen. Jeg har været noget mine, og den her gang har jeg ikke bare skaffet diamanter. Jeg har skaffet diamantblocks, og jeg har bare fået mange af dem, jeg kan fortælle jer. Hvad? Okay, han har skaffet diamantblocks. Okay. Vi skal altså til at bruge ting nummer 5. Og den her ting, der er faktisk en... Jeg tror bare, jeg er nødt til... Altså, skal jeg have mere sikkerhed på, eller hvad? Fordi det kan ikke passe. Shades. Alle prøver bare at stjæle mine diamanter. Der er David. Det er godt, det her. Og det havde bare ikke regnet med. Jeg troede lige, han var nede og finde mig. Okay, nå, vi skal i hvert fald have brugt den her. Og det gør altså, at han ikke kan se noget inde i Minecraft. Hvilket gør, at vi sådan set kan gå ind og stjæle, ligesom vi lige har gjort. Men hvor han ikke ved, at det er mig. Så det er virkelig perfekt, det her. Det er seriøst den perfekte metode, tror jeg. metode, mener jeg. Okay, lad os prøve at se. Sådan der, nu er der altså ingen, der bryder ind her. Nej, det tror jeg da heller ikke. Okay, kigger han ikke lige væk? Kan han lige kigge væk? Nej, det tror jeg ikke, han gør. Okay, ved I hvad? Så bruger vi simpelthen bare effekt. Give Shady's blindness. Bum! Sådan der, så kan han ikke se en pind. Hvorfor blev alting sort? Hallo? Han er blevet blind, og jeg tror... Nej, gud! Au! Det er perfekt, det. Han løber ind i... Hvorfor løber han ind i laserne? Oh my god. Okay, jeg ved ikke lige, hvad han gør. Han løber derovre. Han løber simpelthen derovre. Okay, vi kan gøre det her igen. Vi kan gøre det her igen. Det er perfekt, det her. Og så kan vi lige stjæle dem igen. Au! Åh, nej. Jeg kan ikke komme derind. Og når vi skal herover. Og diamantblocks, det er seriøst OP, det her. Det er virkelig, virkelig OP. Okay, lad os skynde os ud. Og vi skynder os ud der. Og så løber vi lige. Okay, jeg håber på, at han ikke så mig. Lad os prøve at løbe herover. Jeg kan se David! Hvad laver du her? Hvad? Nej! Det er godt! Nej! Det er godt! Han løber med min diamantpump! Så! Nu kan han ikke se noget igen. Det var ikke mig. Jeg har lige gjort en pind igen. Hvorfor kunne han se noget igen? Var det kun 30 sekunder? Det kan godt være. Der er ikke sket noget. Der er slet ikke sket noget. Det var godt, vi lige kunne improvisere der. Oh my god. Nå, vi fik i hvert fald stjålet. Og jeg tror da slet ikke, han aner, at det er mig, der har stjålet dem. Det håber jeg ikke. Ej, det gør han nok. Men ja, i hvert fald, de sidste par to ting, dem kommer han overhovedet ikke til at ane, at det er mig. Fordi at den ene ting, det har noget med Herobrine at gøre. Og den anden ting, hvis jeg fortæller det her, det er en TNT. Ja... Så kan I godt lidt forestille jer, hvad der kommer til at ske. Han har ikke stjålet mine diamantblocks, vel? Der er seriøst åbnet op herinde. Hvad sker der? Er der blevet stjålet? Og mine diamanter er selvfølgelig væk. Selvfølgelig er det. Jepsen, og det er slet ikke mig. Nej, det var 100% David, der stjal dem. Jeg så David løbe herfra. Nej, det var ikke mig. Det var overhovedet ikke mig. Det var det virkelig ikke. Nå, jamen i hvert fald, så vi venter bare til, at han har minet lidt flere. Jeg tænker, han skal ned og mine. Det skal han højst sandsynligt, fordi han vil gerne have nogle flere diamanter. Og den næste ting, det bliver altså Herobrine. Okay, den her gang har jeg skaffet simpelthen så mange diamanter, og jeg kommer ikke til at miste dem. Jeg kommer simpelthen ikke til at miste dem. Han kommer ikke til at miste dem. Det er noget, han tror. Okay, i hvert fald herinde. Hvordan gør vi det her? Ingenting. Her i muren. Og der, endnu flere laser. Hvad? There we go. Flere laser. Hvad mener han med boom, det? Bum. Ej, jeg kan snart ikke engang selv være herinde mere. Nå, i hvert fald, den ting, som vi skal gøre, det er simpelthen, hvis jeg trykker her, så kan jeg blive til Herobrine. Og jeg kan lige fjerne mit armor her, så ser det lidt bedre ud. Bum, prøv lige at se det her. Vi er Herobrine lige nu, så vi skal egentlig bare op, og så skal vi skræmme ham en lille smule. Okay, det vi kommer til at gøre, det er, at vi laver time set night, eller 18.000, så laver vi weather thunder, sådan der, og så bliver det rigtig dårligt vejr. Hvorfor blev det pludselig net og begyndte at regne? Ja, det er et godt spørgsmål. Okay, vi løber simpelthen lige over til... Ja. Men lad mig lige zoome lidt ind. Det er Herobrine. Det er simpelthen Herobrine. Men er det Herobrine? Ja, det er. Hold dig. Jeg håber, han bliver bange. Hvorfor kommer han mod mig? Okay, jeg skal ikke herfra. Det er Herobrine prank. Okay, det er rigtig godt, det her. Det er rigtig godt. Sådan der. Jeg tror lige, skal vi ikke lige troll ham en lille smule? Jeg tror godt, at vi lige kan troll ham, inden vi lige stjæler hans diamanter. Jeg løber simpelthen bare efter ham her. Han er efter mig! Nej. Okay, jeg skal ikke herfra. Okay, det er perfekt, det her. Nej. Jeg har hulkammer. Hvad mener han med hulkammer? Lightning. Nej, hvad er det, der hedder? Thunder. Nej, hvordan kan man gøre det? Okay, der kom et lyn af sig selv. Det var mig, jeg behøvede ingenting at gøre. Det er perfekt, det her. Nå, nu skal vi have stjålet hans diamanter, og han har simpelthen bare løbet væk. Altså, det er totalt fjollet. Det er virkelig dårligt af ham, at han bare løber væk. Han skal da fight mod Herobrine. Hvorfor vil han bare... Wow, han er meget security. Okay, jeg tror, det bliver lidt svært at komme ind igennem der, hvor der er laser, så vi tager altså bare lige og går ind her. Nej. Okay, nu skal vi lige skynde os af mine her. Bum, sådan der. Og så stjæler vi her. Sådan der. Det er perfekt, det her. Sådan der. Og så låser vi lige her igen. Sådan der. Der har slet ikke været nogen. Nu løber vi simpelthen bare tilbage. Okay, jeg håber, Herobrine er væk. Jeg gider simpelthen ikke det her mere.
Okay, han kommer tilbage nu. Weather clear, sådan der. Så vejret det klarer lidt op, og Herobrine er væk, og det hele. Alt er super fint, og det er dagen igen. Min laser. Ja, det må man da nok sige. Der er slet ikke sket noget. Her, kan jeg se. Du, jeg lige igen. Nej, der er ingenting, der er blevet fjernet. Det er der virkelig ikke. Nej, det har der overhovedet ikke. Nej, der har ikke været nogen. Det har der overhovedet ikke. Nixon Bixen, det har der i hvert fald ikke. Okay, lad os løbe herned. Lad os lige se, hvad har han tænkt sig at gøre? Og kigger han i sin kiste? Jeg ved ikke, om han kigger. Har han lagt mærke til, at der ikke er nogen diamanter i kisten? Jeg ved ikke, om han har set det. Har han set det? Vent, alle mine diamanter er væk! Hvad? Han har lige opdaget det. Okay, alle diamanterne er væk. Yes. Det er perfekt det her. Vi løber lige ned. Er det Herobrine, der har stjålet dem? Det får jeg aldrig tilbage så. Ja, det er Herobrine, der har stjålet dem. Ej, det mener du ikke. Herobrine har stjålet diamanter, Sadis. Åh, det er godt det her. Det er rigtig, rigtig godt. Okay, vi gemmer simpelthen lige alle de diamanter. Jeg gider ikke mere efter det der. Jeg gider simpelthen ikke mere. Han går ned og miner en sidste gang. Okay, en aller sidste gang. Og det betyder, at vi har den her nu. Så vi venter bare lidt til. Vent, vi skal lige ud. Vi skal ikke være Herobrine mere. Vi skal lige være mig selv igen her. Det kunne være lidt lækkert. Og så tror jeg, at vi skal bruge den her, fordi det er en fuldstændig vanvittig ting. Og jeg tror bare lige, vi venter til, at han har været nede og mine. Sådan der. Nu har jeg minet en hel masse diamanter. Den er faktisk næsten halvt fyldt med blocks, den her kiste. Halvt fyldt med blocks? Det er sindssygt. Okay, det er virkelig mange. My god. Okay, jamen så er det vist på tid, at vi bruger den her. Og nu er det hele super godt beskyttet, så der er ikke nogen, der kommer derind. Det kan jeg da godt lige love for. Okay. Der er ikke nogen, der kommer ind. Okay, måske jamen, bare lige enkelte læsere mere. Vi kommer i hvert fald til at sende den her. Og så tror jeg lige, vi skal gøre noget, inden det er, at vi springer det hele sådan i luften. Sådan der. Jeg er virkelig tilfreds med det her. Er han tilfreds? Okay, i hvert fald, vi løber over. Og så tror jeg bare, vi snakker til ham. Vi placerer bare den her lige ved hans hus. Og så håber jeg på, at det kommer til at gå godt. Hej, Sadis. David? Hej. Du har stjålet mine diamanter! Jeg har ikke stjålet! Sættis, det var en, der morfede sig ind til mig. Stop! Det var en, der morfede sig op til mig og lavede... Lød som om han var mig. Du stjal mine diamanter! Nej, jeg gjorde ikke! Okay, Sættis! Du talte til mig alt muligt! Okay, det var en, der brugte voice changer så. Men i hvert fald, Sættis, jeg har noget, så du skal ikke lige nærme dig. Prøv at se det her. Hvad er det, David? Jamen, det Så! Ah! Løb! Ah! Oh, nej, der kommer en meteor! Nej! Okay, væk. Oh my god! Okay. Sadis? David? der er sket en lille ting med dit hus, tror jeg. Du er seriøst? Så tavlig, David. Au, du skal ikke slå mig. Det der gør mega ondt. Okay, du var jo ikke så vildt, Sadis. Sadis, du dræber mig. Stop! Ja, men David, okay. Du har stjålet mine diamanter, og du har stjålet mit hus. Nej, jeg har ikke stjålet dine diamanter. Nej, nu har jeg stjålet dine diamanter, for der ligger godt nok mange her. Stop, så der, hapselaps. Okay, jeg kommer efter dig. Jeg kommer efter dig nu. Nej, du gør jeg. Tusind tak, Sadis, og tusind tak til alle, der kigger med. Det er slet ikke mig, der har pranket dig 7 gange og stjålet diamanter fra dig 7 gange. Det skal du slet ikke tænke på. Kom nu her. Ja, du får mig i hvert fald ikke tilbage. Hej, Sadis. Ja, jeg gør. Stop, David.